Hej mennesker. Jeg tænkte jeg ville lave en video til jer, fordi at jeg sådan vil finde ud af hvordan man kunne rense sin børste uden at købe sådan noget baby shampoo og alt muligt. Og så søgte jeg på det, og så fandt jeg et rigtig godt tip til det. Og det er heller ikke så dyrt, fordi det er sådan ret dyre alle de her ting til det. Og undskyld min stemme, jeg er ret ondt i halsen. Men ja, så vil jeg vise jer, hvordan I vil gøre det. Det I skal bruge, det er opvaskemiddel. Det er meget vigtigt. Det er meget vigtigt. Ja. Og nu er jeg ude fokus. Og så skal I bruge olivenolie. Det er de sådan ting, I skal bruge. I skal også bruge vand, men det har jeg lidt svært ved at vise. Så skal I skal bruge en skål med vand, en tallerken og et glas, noget papir og børster selvfølgelig. Nu viser jeg, hvordan I gør. Så det første I skal er, at I skal tage jeres opvaskemiddel. Og så bare hælde noget ned på tallerkenen. I fik jeg ned på fingeren. Og det næste er, at I skal tage jeres olivenolie. Så jeg lige kan få lavet af. Opvaskemidlet det gør sådan, at det bliver alt sammen desinficeret. Og olivenolien det gør sådan, at børsterne de ikke tør ud, når at de sådan bliver renset med det der opvaskemiddel. I den originale video, så har jeg den linket dernede. Okay, så nu vil jeg vise jer, hvad jeg skal gøre. Jeg tager min foundation brush. Her jeg kan lige på at fokusere. Den er meget beskidt. Så tager jeg den faktisk bare. Og så kører jeg rundt i her. Altså det er sådan cirka, jeg kører rundt. Men vi ser alt kommer af. Hold da kæft, det er beskidt. Okay, og så gør jeg lige det næste skridt. Så det næste I gør efter jeg har kørt din børste. Efter du har kørt din børste rundt, så tager du den sådan her, og så kører du den rundt i din hånd. Og jeg kan se, hvor det er blevet helt hudfarvet. Men så kører du den faktisk bare rundt i din hånd. Sådan her. Wii. Rundt i din hånd. Wii. Og det er bare forskelligt, der er på fingeren der. Og så, hvad hedder det? Når vi så har gjort det sådan rundt, så tror jeg bare, at sådan lidt ud igen, så det er sådan af. Og det er måske ud, at jeg laver sådan en blanding, sådan, hvis vi skal have noget andet. Altså den her børste er ekstremt beskidt. Virkelig ekstremt beskidt. Og det er sådan foundation børste. Det er sådan en god af. Så det er måske ud, at sådan børsten er beskidt, det er den, der er mest sådan olie og sådan noget. Og det er ret godt for huden. Ja, og det gør du så bare med sådan alle dine børste. Jeg tager 2 af mine børster, der er beskidt. Ja, jeg har ikke renset sådan de andre endnu. Men det vil jeg så gøre, så tager min brush. Så skal den også blive renset. Så den tager jeg lige renser. Så nu har jeg mine 2 børster her, og de er rimelig ulækre og rimelig smattede. Hvis jeg lige hurtigt kan fokusere på dem. Det kunne jeg ikke. Det er lidt svært, når man holder kameraet sådan. Nå. Men dem skal jeg have renset, så jeg kører dem sådan rundt i vandet, fordi jeg tænkte, jeg vil lige gøre det inde på mit værelse. Og vand, det bliver allerede meget ulækkert. Det
være godt. Det kunne godt være, at jeg skulle skifte det. Men man kan se hernede i... Ja, nede i bunden og få det så fokusere på. Ej, det går så lort der. Den gider jeg ikke. Men nede i bunden der er sådan helt sådan, man ser der er sådan meget foundation, skal jeg lige prøve sådan at få af. Og så tager jeg lige sådan lidt af her i kanten. Og så bliver den lige overprøvet. Så tager jeg min anden foundation, eller ikke foundation, og kører rundt i. Og det er måske lidt ulækkert at gøre det i samme vand, så jeg tror lige, jeg går ud og vasker dem under hagen. Men husk, at det skal nok ikke være i så varmt vand, eller det skal ikke være varmt vand. Gør det i koldt vand. Og så når jeg lige har været ude og vaske dem under hanen, så vil jeg vise jer det næste trin. Ja. Okay, så nu har jeg været ude og og vaske dem, og de er blevet sådan ret, ja, nu er de i hvert fald rene. Og nu kommer den svære, sådan ting, man skal gøre, fordi at nu skal vi nemlig, nu kom der foundation på mit bord. Nu skal vi have dem tørret, og det første, man skal gøre, er, at man skal have noget, hvad hedder det? Ja, papir. Så det jeg gør, er at tage noget papir nu, og jeg skal lige sige, at jeg har ikke prøvet det her før. Okay, så det jeg gør, er, at jeg tager noget papir og min børste, og så tager jeg dem sådan ind i. Der klemte jeg lige vandet ud. Så og et godt tip, I skal ikke døbe dem i vand, børsterne, fordi at man får ikke alt skummet med ud, så under den sådan mellemvarme-agtige hane, og så kører det. Nu skal vi have dem til at lufte, eller sådan tørre. Og det er ikke alle børster, der har sådan nogle... Jeg ved ikke, hvad de hedder, sådan nogle dimser her. Og ellers så må man jo bare improvisere og putte dem ned i sådan rør eller sådan noget. Men jeg har sådan nogle her, og dem vil jeg så putte mine børster ned i. Og de skal selvfølgelig også være rene, og der kan du bare putte dem ned i, ja, de skal være rene, og dem kan bare ikke noget sådan noget vand med, så det bliver lidt tur, og så bare dem sådan lidt tørre. Men så putter jeg min børste, det var forkert, min børste her med, og så tager jeg den helt op, altså med min der tager den helt op, fordi den holder ikke så godt sådan stille. Jeg kan så finde ud af, når den ikke, så den sådan helt op, og så det gør så med, din børste, så helt op. Det næste du gør, er, at du skal have et glas. Og fordi at hende der, hende damen, hun sagde, at de må ikke ligge på siden eller stå op sådan her i et glas for eksempel. De skal holde nedad, fordi at hvis de ikke går nedad, så din der sidder her, eller ja, det der sidder her, det vil gå i stykker, og så vil den sådan begynde at tabe hårene, fordi at det ikke holder ordentligt fast. Så det du gør, er, at du tager et glas, og så stiller du din børste hovedagtigt nedad i glasset. Og det gør du så med begge to, og så lader du dem stå i lidt tid. Nu har jeg lavet dem tørre i lidt tid, og de tør faktisk utrolig hurtigt. Jeg har sådan ventet i et kvarter nu, og så mærkede jeg sådan lige til dem. Og så er de faktisk sådan rimelig tørre. Ja, de er allerede tørre, og de er sådan... Okay, den er ikke helt tør, den her. Men altså jeg tror, jeg lader dem stå sådan over natten. Lige for en sikkerheds skyld. Ej, den her er helt dejlig. Den føles som sådan helt ny.
Ja, det var det. Så hvis I kunne lide den her video, og vil have andre sådan videoer, hvor at vise, hvordan man renser børster, eller så like og abonner eller subscribe, eller ja. Og så ses vi i min næste video. Hej hej!